Signe, du stiller op her til valget for de radikale. Det er rigtigt. Og hvorfor radikal? Fordi jeg simpelthen må være født radikal. Jeg har altid været radikal. Jeg er ikke vokset op i et hjem, hvor man var radikal politiker, men det fandt jeg hurtigt ud af, at det er jeg. Jeg har været medlem af partiet siden 2002. Og sådan rent politisk, så tror jeg, at det, der især appellerer til mig, det er det her med, at det handler om mennesker. Det handler om at skabe nogle resultater, det handler om at være midtsøgende, afbalanceret, og så handler det om at have noget udsyn og have blik for, at ikke at dele mennesker op i kasser og sort og hvidt, men mere at se på helheden. Det er sådan nok grundelementet. Men det er første gang, du stiller op til et byrådsvalg. Ja, det er det. Og så som spidskandidat. Ja, sådan kan det gå. Har du været politisk aktiv før? Nej, jeg har aldrig været politisk aktiv. Jeg er oprindelig journalist, og det vil sige, at jeg interesserer mig levende for samfundet, for de ting, der foregår. Så tror jeg egentlig, at jeg nåede til det punkt, der er mange gange mennesker, der har spurgt mig, hvorfor går du ikke ind i politik? Du har en holdning til alting, og du er ikke bange for at åbne munden. Jeg har haft det sådan, at jeg synes, politik kunne være lidt for meget rævekagebageri og lidt for mange mennesker, som jeg ikke synes sagde, hvad de måske tænkte eller følte virkeligt. Så jeg tænkte, nej, det er ikke noget for mig. Så havde jeg den oplevelse for et års tid, godt og vel siden, at jeg egentlig pludselig en dag greb mig selv i at slukke for radioen, for gud ved hvilken gang. Fordi der var en anden politiker, der igen ikke sagde noget. Og så tænkte jeg, at det er et demokratisk problem. Så tog jeg til generalforsamling. Og så, ja. Du tog det ene ord det andet. Ja, det gjorde det. Ja. Det gjorde det. Det er nok det der med, at ikke helt at kan holde munden lukket, hvis man synes et eller andet. I skal jo i listeforbund med Socialdemokratiet og SF. Ja. Og det vil sige, at I har valgt side i, hvem der skal peges på som borgmester? Det gør vi. Vi peger på Peter Sørensen, og det gør vi, fordi at, vi synes, at Peter Sørensen i det store hele er en rigtig god borgmester for Horsens Kommune. Vi synes, Horsens Kommune generelt er valgdrevet. Vi synes, byrådet laver et udmærket stykke arbejde langt hen ad vejen. Så vi ser ikke nogen grund til, at vi ikke i udgangspunktet skal pege på Peter Sørensen fremadrettet som byens borgmester. Hvad taler så for at stemme på Radikale frem for at stemme på Socialdemokratiet eller SF? Jeg kunne godt komme i tanke om en ting eller to. Nu er vi jo netop ikke Socialdemokratiet. Jeg tror, at det jeg gerne vil minde Peter Sørensen om, det er at have et lidt større fokus på lokalområderne. Det er at have et større grønt fokus. Peter Sørensen siger, at vi er enige om de her ting. Jeg mangler at se det. Så det der kanten ind mod Socialdemokraterne er... Peter Sørensen vil gerne have, at Horsens skal være en storby. Jeg vil hellere have, at vi får en kommune, der ikke brækker nogen steder. Jeg synes, det er vigtigt, at vi ikke får nogen rådne bananer inden for kommunegrænserne. Så jeg tænker, at et større fokus på det lokale er nok noget af det, som kendetegner os. Vi vil også gerne have, at borgmesteren efter valget hedder Peter Sørensen. Men når det så er sagt, det var det pæne. Så ser det også ud som om, Peter, gang imellem, så skal du også lige minde sig om nogle ting. Så det har jeg jo tænkt mig, jeg gerne vil prøve at få opbakning til, og kunne få lov at minde dig om. Det kan du regne med. At du snakker meget om vækst, og at Horsens skal være stor. Og det synes vi også. Men vi vil gerne appellere lidt til det, vi kalder for venlig vækst. Vi synes, venlig vækst er grøn, og vi synes, venlig vækst er ansvarlig, og vi synes, venlig vækst er for alle. Og vi vil gerne være den stemme, som minder dig på, at det er ikke godt nok i vores verden, når Horsens Kommunes andel af budgettet, som bliver brugt på natur- og grønne områder, er et af de laveste i Danmark. Det er bare ikke godt nok. Det skal vi have op. Så vil jeg godt minde om, at supercykelstier ikke er nok. Det skal være sjovt at være cyklist i Horsens. Det skal være bedre og rarere. Så vil vi gerne minde om, at skoler og uddannelsesinstitutioner er ikke fabrikker. De skal ikke måles og vejes altid efter et effektivitetsparameter. Det er små mennesker, det er ikke konkurrencesoldater. Vi skal lige stige lidt ned fra den der kontrolgen. Vi er ikke kun et embedsværk, der skal love for Christiansborg. Vi er samarbejdspartnere til folkeskoler. Vi skal ikke have flere lukkede folkeskoler, fordi folkeskoler er en livsmål. Vi skal heller ikke have flere megaskoler. Men det er jo dejligt, at du nikker, for så er det ikke sikkert, at det bliver så svært. Men det er sådan en ting, jeg selvfølgelig gerne vil have mandat til at minde dig om, hvis du eventuelt i alt travlt med at udvikle havnen og sådan noget, skulle komme til at glemme det. Men det er nogle af de ting, som ligger os på siden.
Det vil jeg gerne give dig hånden på, fordi det er vi enige om. Men kender du den her kommune? Det synes jeg jo efterhånden, jeg gør. Jeg har boet her siden 2003, må det være. Det er klart, at jeg kender ikke hver eneste krog af den, men jeg kender i hvert fald den afkrog, hvor jeg selv bor, så det vil sige, at jeg har et ganske godt kendskab til, hvad det vil sige at bo sådan mere perifert i kommunen, hvad det vil sige at bo i et lille samfund, hvad der er for nogle værdier ved at bo i et lille lokalt samfund. Og det synes jeg er vigtigt. Jeg tænker, at der er nogle fælles træk ved det at vælge at bo et mindre sted frem for inde i den store centrale by. Og det er nogle ting, jeg synes er vigtige, vi husker at styrke og bevare, så vi ikke... Altså, jeg bor her lidt uden for Hatting, hvor vi har netop set den klassiske udvikling med, så lukker bageren, så lukker heldigvis ikke skolen endnu. Og det er sådan nogle ting, jeg synes er rigtig vigtigt at sørge for, at vi ikke får en større afmatning, og at vi ikke får den her megaby og så en masse små døde områder. Men er det ikke lidt en ulempe, du ikke har dit daglige arbejde i kommunen? Det ved jeg ikke, om jeg synes. Jeg synes, det handler om, jeg har mit daglige arbejde i en kommune. Jeg arbejder i Herning Kommune til daglig. Jeg synes, det giver mig et rigtig godt indblik i kommunal forvaltning, på godt og ondt. Jeg ved en del om, hvordan ting bliver drevet. Også hvordan jeg nogle gange synes, at det kan være drevet udfordret. Men jeg kender også til nogle af vanskelighederne ved at lave embedsværk, noget af det, der kan se uforståeligt ud udefra. Som borger kan det nogle gange virke helt tudetosset, det der kommunen gør. Det har jeg en ret god indsigt i. Og der er jeg ret sikker på, at Herning Kommune, hvor jeg arbejder, ligner Horsens Kommune ret meget. Er det Radikale ikke et lidt elitært parti, et parti, der først og fremmest tiltaler ressourcestærke mennesker, der omgås ressourcestærke mennesker og ved alt for lidt om, hvordan almindelige mennesker lever og hvilke vilkår de har? Altså nu er det sådan, at rigtig mange mennesker, de er meget optaget af, hvad de radikale er og hvem vi er og hvordan vi er. Jeg drikker ikke kaffe latte. Jeg er ikke særlig god til finkultur. Jeg bor langt ude på landet. Jeg kører havetraktor. Jeg trives godt i gummistøvler. Jeg går sjældent i teateret, så hvis det billede, du tegner, er de radikale, så må jeg være en atypisk radikal. Mit svar er selvfølgelig, at de radikale er meget andet end den kliché, man gerne vil gøre de radikale til. Hvad vil du så særligt satse på i et kommende byråd? Jeg vil gerne satse på det, som vi har valgt at kalde for venlig vækst. Det er vigtigt for os at slå fast, at vi er enige i, at vi gerne vil vækst i Horsens Kommune. Det mener vi giver nogle muligheder i kommunen. Når vi taler om venlig vækst, så taler vi om en vækst, der skal være grøn, og om en vækst, der skal være ansvarlig, og om en vækst, der skal være for alle. Og med den grønne vækst, der er det noget så konkret som, vi synes ikke, det er godt nok, at Horsens Kommune er en af de danske kommuner, der bruger den mindste del af sit budget på natur- og grønne områder. Vi vil gerne have nogle flere investeringer i grønne fritidsaktiviteter, shelters, hundeskove, cykelstier, BMX-baner, måder vi kan bruge naturen på. Det er det, vi blandt andet mener, når vi taler om grøn vækst. Med ansvarlig vækst, der mener vi, at der har været en tendens til, på skoleområdet for eksempel, at slå skoler sammen til meget store enheder. Vi vil rigtig gerne have en garanti for, at man ikke lukker flere skoler i oplandet. Vi synes, det er rigtig vigtigt, når man som familie vælger at slå sig ned i et af de mindre samfund, at man kan regne med, at skolen ikke bliver lukket. Fordi udover at det betyder rigtig meget for det lokale samfund, så betyder det rigtig meget for den familie, der har valgt at købe et hus et sted, hvis man lukker skolen hen overhovedet på dem. Lidt om jeres chancer for at blive repræsenteret. Sidste valg i kommunalvalg i 2013 havde I 1125 stemmer. I skulle i hvert fald have godt og vel 150 stemmer mere, hvis I skulle have haft en plads i byrådet. Ved folketingsvalget to år senere havde I 1808 stemmer. Er der et eller andet med, at I kniber, det kniber for jer og gør jer gældende som kommunalt parti? Det er jo det, man siger, ligesom alt det andet, man siger om de radikale. Jeg må indrømme, nu er jeg jo oprindelig nysproglig student, så det der med matematik, det har jeg egentlig valgt at gå udenom. Der er også nogen, der siger, at det er noget værre noget, vi er gået i valgforbund som et lille parti med et stort parti som Socialdemokraterne. Jeg har valgt den tilgang til det her kommunalvalg, at for det første, så
kan jeg ikke svare for de radikales forhistorie. For det andet, så har jeg valgt at så sige, jeg gør, hvad jeg kan. Jeg byder ind. Jeg siger, hvad jeg mener. Jeg siger, hvad jeg tænker. Og så må vi få de stemmer, vi får. Og så må vi se, hvor det bliver hen.